Hvad er klokken? Det skal jeg sådan for real holde øje med. Hvor har jeg taget min pik? Hej venner, og velkommen til den her vlog. I dag der er det tirsdag den 10. december, og klokken er 10:30. Jeg vågnede for lidt over en halv time siden, og jeg skal have massage nu. Jeg har rygproblemer, som om jeg var 85, og jeg ved ikke, om massage hjælper. Men jeg synes, det er virkelig, virkelig dejligt. Og det må gøre enormt godt. Jeg har gået til fysio, jeg har gået til kiropraktor. Jeg har simpelthen prøvet øvelser, og jeg kommer ikke til at gå til akupunktur, hvis nogen anbefaler det. Jeg er skrækslagen over for nogle, hvilket er mærkeligt, når man har mange af dem her. Men jeg kan slet ikke sådan noget, der går langt ind i kroppen. Jeg med coronavaccinerne, jeg kan slet ikke. Ad for helt skidt. Og sådan, jeg skal have sat med, eller jeg har taget en blodprøve. Det skal jeg bare lige informere om. Ja, så jeg skal til massage her om lidt. Jeg var der også. I gang med at holde tag noget af min gård, og selvfølgelig ikke på min lejlighed. Jeg var også til massage i sidste uge, og det var så dejligt. Og jeg har bestilt samme sted nu, og det er bare sådan et eller andet random sted, Frederiksberg. Fordi jeg skulle bare have noget, der var sådan tæt på mit hjem, så jeg bare lige kunne gå derhen, gå tilbage og gøre min ting. Og jeg tænker bare lige at lave to æg, og ristet skive rugbrød, og gerne noget spejdreng på. Derudover så skal jeg i dag nok lave negle, tror jeg. Fordi at jeg skal skyde en TikTok, og jeg skal tage et postbillede med en negle. Og jeg har ikke haft negle på nu her i en uge eller sådan noget, fordi jeg lige skulle have en lille break. Jeg ved ikke, om de har haft brug for en break. Det har de sikkert. Jeg har i hvert fald lige givet dem lidt luft, og så de lige kunne ånde lidt. Og så skal jeg virkelig også have ryddet op i mit hjem. Det kunne også godt være, at jeg skulle tage billeder af noget af det tøj, jeg har. Så taget fra det, jeg har endnu ikke fået gjort. Det har jeg stået der i 2 uger nu. Man bliver lidt sindssyg af det. Jeg kan bare mærke, at jeg har brug for, at der kommer orden omkring mig. Og sådan rigtig orden omkring mig. Der er også et hjørne her i mit køkken, der også bare ligner sådan lummer. Jeg ved ikke engang, hvad det er. Sådan, what is this? Altså virkelig. Jeg kan lige vise jer alle de steder, der bare sådan ligner crap i mit hjem. Det der pis. Hernede, jeg kan ikke engang åbne skuffen. Altså, what the fuck. Det der trænger bare til en lille, altså, det skal jeg bare lige have ryddet op. Så har vi det der. Herre Gud, hjælp. My biggest problem. Det der er rude. Arrangementet. Og det foregår fandme også herinde, skal jeg da lige love jer for. Puha. Jeg har faktisk lavet en to-do-liste med ting, jeg gerne vil. Selvfølgelig. Så skal jeg lige ringe til min læge og bytte ud en tid for fredag, forhåbentlig til i morgen. Det gør jeg nu, for ellers var det aldrig gjort. Jeg sådan, det er sådan noget, jeg udskyder, og det tager 1 sekund, så hvorfor ikke bare gøre det nu? Ringer lige til doktor. Nå, det har tid i dag her kl. 12:30, hvilket er perfekt. Op for massage, lige ligge og slappe af, hjem, I don't know, do something. Tag til lægen. Jeg ved ikke, om det larmer det her. Jeg har haft ondt i mit bryst her på det seneste, sådan herude, og det har været vildt mærkeligt. Ja, nu skal jeg lige have jeg har virkelig savnet at spise spejepølse, så må jeg bare lige se det. Og så har jeg også lavet 2 æg. Så nu vil jeg bare lige spise det her og komme ud af døren. Der er blå himmel i dag. Man ser altid helt most ud, når man er på massage. Det går nok ikke til sidst, jeg får det. Og min linser sidder sådan fast i mine øjenæbler, fordi at man jo lukker øjnene i så lang tid. Så jeg skal lige hjem og gøre dem lidt våde, kan jeg godt mærke. Ej, hvor er det dejligt vejr i dag. Ej, hvor er det rart. Jeg skal ikke nu at gå i bad, jeg vil vildt gerne i bad. Men nu tænker jeg egentlig bare, at jeg lige vil ligge og chille lidt. Og så tage til lægen om de der 20 minutter. Og så når jeg kommer hjem, så tænker jeg at gå i gang med at lave min nailster-kampagne, fordi det skal gøres. Ej, og så skal jeg faktisk virkelig ned og handle i dag, for jeg har set på TikTok, og min veninde Emma, hun... Ej, Emma er bare der vil rejse tilbage til USA. Fucking sad. Nå, men det der, hvis I ser TikTok, så ved I måske nok, hvad jeg snakker om. Det der Rosemary hårtrik, hvor man hver aften... Mit hår er så slidt lige nu, eller sådan så ægligt. Jeg har ikke været bedre nu. Eller jeg har selvfølgelig været bedre, men jeg har ikke vasket det nu. Når man sprøjter rosmarinvand i håret hver aften, og så skulle det vokse og være sådan vildt. Så det har jeg simpelthen planer om, men nu skal jeg lige vaske mit ansigt. Jeg har i mega lang tid brugt den her, som er fra Sensicare, som er et køsys. Den er sindssyg. Ej, og jeg har købt nye dyner, det tror jeg slet ikke, jeg har sagt. De er så gode, og de er fra Jysk. Jeg har lige taget lidt i hovedet, altså en lille smule, fordi at hvem ved, hvornår jeg kommer i bad i dag. Nu vil jeg sætte mig ind. Jeg har lavet et glas hyldeblomstsaftvand, og det vil jeg lige drikke. Nå, nu stroller jeg lige hurtigt til lægen. Jeg aner ikke, hvad jeg skal sige, kender det. Altså sådan, jeg ved ikke, hvad jeg skal sige, når jeg kommer op. Hej, jeg har lidt ondt i mit bryst. Gør det ondt lige nu? Nej. Nå, okay. Fordi det gør jeg ondt lige nu. Okay, jeg finder ud af det. Hej. Vente. Klokken er 40, og jeg er ventet 10 minutter. Jeg har aldrig været herfra. Jeg kom hjem fra lægen, og han sagde, at han mente, at det var muskelspændinger, eller at jeg bare havde sovet dårligt. Men at jeg selvfølgelig skulle holde øje med, hvis jeg fik en knude i mit boob-agtet. Men at han mente, at det var totalt ufarligt. Og så har jeg haft sådan en, kan man se noget gå lidt ud af det, og jeg har haft sådan en lille
lille bitte knude i fucking lang tid, og jeg har været bange for at kunne tage lægen med den, for jeg var sådan, herregud, jeg ved ikke, hvad det er. Det var ingenting, det var... Jeg føler aldrig, at man får at vide, at der er noget galt med en til lægen, hvilket er super fedt, men jeg er bare sådan, der må der være noget galt. Men alt er godt, indtil hvad vi ved af. Og så var jeg lige hurtigt i Netto. Ej, og så gik jeg i Fakta, fordi min læge ligger lige ved en Fakta. Og så gik jeg derind, og så kom jeg bare i tanke om, der var derinde sådan, ej, fuck det, jeg hopper sgu i Netto. Og så går jeg ud tomhændet med mine lommer og sådan fyldte, for jeg har sådan kamera og solbrille i. Så sådan helt fyldte lommer. Og så han bare sådan, fandt du ikke, hvad du kunne finde? Jeg var bare sådan, han tror, jeg har stjålet et eller andet i den Fakta. Jeg har kun stjålet én ting i hele mit liv, og det var en agurk fra en grønhandler. Jeg har aldrig stjålet noget. Jo, penge for mine forældre, føler jeg. Men der blev jeg bustet og gav den tilbage samme dag, så jeg har faktisk aldrig fået noget godt ud af det. Jeg har købt toiletpapir, fordi jeg har ikke noget. Jeg sad faktisk på toilettet tidligere, hvor jeg var sådan, hov, der havde min kæreste lige brugt det sidste, uden at sige noget, og der sad jeg altså og skulle virkelig bruge toiletpapir. Lad mig bare sige det sådan. Så har jeg købt tomater, for det har jeg haft det længe, og det føler jeg, det havde jeg god for. Så har jeg købt rosmarin, for jeg skal lave det der rosmarinløg. Så har jeg købt tortellini, pennepasta, hytteost, tomatpuré, fettuccine. Hvad er det, der hedder fettuccine? Madlavningsfløde, for det er bare toppen. Og havredrik. Og jeg tænker at lave frokost nu, og så tænker jeg at lave negle efter, og så tænker jeg at rydde op. Efter. Så lad os gøre det. Ej, det er sådan en rigtig dejlig dag. Jeg havde en virkelig dårlig dag i går. Jeg havde en så dårlig dag i går. Så er der mad. Jeg aner ikke, hvad jeg skal se, så nu ser jeg bare lidt too hot to handle, mens jeg spiser mad. Nå ved du, jeg har sat mig klar til mit neglearrangement, og jeg tænker at køre tipper på i dag. Og det skal jeg lige hurtigt se en guide på igen, fordi at jeg har glemt, hvordan man gør. Jeg har gjort det en gang, og der gik det ikke så godt, så nu skal jeg lige prøve igen. Så det er spændende, jeg har også så kort negle nu, og jeg vil gerne tage et virkelig flot billede, hvor det er sådan long nails aesthetic. Det er det mit setup hver fucking gang, og det er så hyggeligt. Klip til efter. De er ikke lavet præcis som ønsket, og jeg synes godt nok også, det tog lang tid, så jeg tror, jeg blev lidt utålmodig til sidst. Men ja, de ser meget hvide ud på kameraet, de er meget mere sådan lyserøde i virkeligheden. Det larmer lige ud i mit køkken, men jeg tænker, at jeg vil prøve at lave det der rosemary water. Jeg glæder mig til at blive sådan rigtig god til at lave negle. Det larmer lige lidt fortsat at få køkkenet af, men jeg tænker lige at ligge og slappe lidt af, fordi at ej, lad os lige se, hvor mange hvor lang tid jeg har brugt på de der nails. Jeg startede 14:40, og jeg blev færdig 17:05. Det har taget mig 2 timer og 20 minutter. Det er det der skide filearbejde, der tager 1,5 år. Jeg kan slet ikke forstå, at det kan tage så lang tid. Ja, respekt til folk, der laver negle på en time. Altså, jeg kan godt lave negle på en time, så er det der. Så er det uden forlængelse. Når det er forlængelse, så skal jeg sætte 3 timer af til det. Og så tænker jeg, når jeg lige har lavet det der koge i en halv times tid, så hopper jeg ned i Netto lige og handler ind, for jeg har bare lyst til salat til aftensmad. Så det er min plan. Og nu har jeg tænkt mig at ligge og se DNA på TV2 Play, fordi at det synes jeg er vildt spændende. Og det er jeg i gang med at se. Men jeg ser sæson 1. Jeg er ikke nået sæson 2 endnu. Men det er lige om lidt, for jeg er i sidste afsnit i sæson 1. Det regner lidt. Det er lidt ærgerligt. Det ser mega nasty ud, det der vand. Rosmarin og myntevand, det har kogt i sådan noget 30-40 minutter, som det skulle. Og det ser super duper ægelt ud. Men jeg er lige kommet på handleturen, og jeg vil faktisk bare vise, hvad det er, jeg har købt. Hjertesalat, puk feta. Så har jeg pepinjekerner, appelsin og avocado. Hvor lækkert. Let's go. Jeg starter lige med at lave en lille bitte dressing. Og til det, der skal jeg bruge saften fra en citron. Så skal jeg bruge noget sirup, lidt peber, lidt salt og lidt olie. Og så skal det faktisk bare mixes sammen. Og så har man en lille dressing, hvis man ligesom mig slet ikke kan tåle eddike. Altså, jeg kan slet ikke forstå, at eddike er en del af madlavningen. Jeg synes, det er sådan noget. Nu til selve salaten, så
tænker jeg at bruge halvdelen af det her. Ej, jeg har lige set DNA færdigt. Eller første sæson. Nej, hvor jeg græd til allersidst. Ej, hvor er det sørgeligt. Nu gider jeg ikke afsløre noget, men wow. Så hælder jeg den her dressing over salaten. Nu skal jeg honningriste valnødder. Jeg ved godt, at I ikke kan se så meget ned i den her, kære fine skål, men down goes the walnuts. Så der fandme mad. Nu skal jeg spise det her og sætte DNA. Jeg bliver bare nødt til at sige, at det her, det synes er nogle af de bedste chips. Jeg ser stadig DNA, og ui, det er spændende. Det er altså en god serie, det her. Jeg ved ikke, om jeg har sagt det her, men da jeg var lille, der legede jeg kat. Believe it or not, så rendte jeg rundt på alle fire. Og så satte jeg to skåle ned på gulvet med de løske stykker under. Jeg har ikke gjort det i mange år, men det er sket i mine tidligere år. Så satte jeg to skåle ned på gulvet. Det er vand i den ene, I guess, og jeg kan simpelthen ikke huske, hvad der var i den anden. Og så rendte jeg ellers bare rundt på alle fire og lavede kat i, jeg ved ikke, hvor lang tid. Jeg væsede, jeg altså gjorde alt op. Altså sådan, det var virkelig mærkeligt. Og nu er jeg bare sindssygt god til at sige kattelyde, fordi at jeg har sagt så mange kattelyde som barn. Det er en ret god kattelyd, hvis jeg selv skulle sige det. Så hvad ser du på YouTube? Jeg ser en pige, der siger kattelyd. Jeg skal snart i seng. Jeg har taget det der mærkelige pis i den her flaske. Og nu vil jeg prøve at sprøjte det i håret, og jeg ved ikke, om jeg tror, det her er en god idé. Ej, jeg føler bare, det er sådan helt overdrevet klamt, det jeg gør lige nu. Det skal ligesom bare i hovedbunden. Ej, det er godt nok underligt, det her. Hvis nogen har haft oplevelser med det her, må I meget gerne skrive. Skrive, hvis I har prøvet det, hvis det virker, eller hvis jeg ikke skal gøre det igen, så må I meget gerne også skrive det. Nå, nu vil jeg lige rense mit ansigt og gøre mig klar til sleepy time. Det er sådan, uanset hvor jeg kigger i mit hjem, så er der bare rodet. Jeg er sådan lige ved at blive sindssyg. Nej, det skal søges fixes. Jeg har gjort mig sengeklar, og nu bipper mit kamera også, så jeg ved, jeg har filmet rigtig meget i dag. Så er der en Emilie. Jeg vil egentlig bare sige tak for det med den her video. Jeg går i seng nu. Eller jeg skal lige se sidste afsnit af DNA, og så går jeg i seng. Så kommer min mor her i morgen, og så håber jeg sådan, at vi kan gøre min hjem. Altså bare sådan, hun kan hjælpe mig med at rydde op. Der er lort, yber, alles. Så det skal jeg jobbe ASAP. Jeg har lige luftet ud i hele min lejlighed. Det kan godt lide at lufte ud, inden jeg går i seng. Det er rigtig rart. Så tak fordi du så med i den her vlog. Det er jeg rigtig, rigtig glad for. Jeg håber, vi ses til mange, mange flere. Hej, hej.